Her på hjemmesiden kan du finde tre træningsprogrammer lavet af personlig træner Søren Johansen. Et for begyndere, et for øvede og et for eksperter. Ifølge den video kan du se en gennemgang af ekspertprogrammet. Bænkpres. En klassisk styrkeøvelse. Du ligger dig ned på ryggen på bænken. Du tager et godt greb her i baren, som du løfter fri af holderen, sænker den langsomt ned til brystet og skubber hele vejen op igen. Man skal huske at udføre øvelsen i fuld bevægelsesbane. Rigtig mange de kører den kun i halv bevægelsesbane, det vil sige, at den skal helt ned til brystet og helt op igen, fuld bevægelsesbane. Det skal være et jævnt, roligt og kontrolleret tempo. Nogle de siger 1, 2, 3, 4 på vej ned og 1, 2, 3, 4 på vej op. Skråbænkpres er en øvelse for brystet. Det der kan være vigtigt, eller det der er vigtigt at fokusere på, det er at armene kører synkront. De fører i en jævn bevægelsesbane. Pas på med ikke at gå for langt ned, da det belaster skulderen, og udfør øvelsen i et jævnt tempo. Biceps synes jeg også vi skal have med, fordi at det er en klassisk herreøvelse. Det er mange af os der går og drømmer om nogle store overarme, så det synes jeg det er en god øvelse at tage med. Man tager fat i håndvægten, og jeg anbefaler, at man starter her fra neutral position og løfter den op, mens man roterer i underarmen, så får vi aktiveret flere muskelfiber i bicepsen. Sørg for at få fuld bevægelsesbane. Mange tager for tunge håndvægte og kan ikke løfte den hele vejen op. Så kend dine egne grænser og fuld bevægelsesbane. Hvilken hastighed skal man gøre det i? I et langsomt, jævnt tempo. Kettlebell swing. Sørg for at komme godt ned i knæene. En teknisk svær øvelse. Sørg for at bruge hoften til at slå kettlebellen frem med. Dødløft. En meget, meget klassisk styrkeøvelse. Det er måske den teknisk sværeste af alle de øvelser, vi har valgt. Dødløft er en øvelse, som træner rigtig meget baglåret. Det er ballerne, og det er lændestykket. Hele muskulaturen rundt omkring lænden. Det er, at man bukker sig ned og tager et solidt greb i baren og løfter den op med en lige ryg. Der er rigtig mange, der kommer til at runde i ryggen, og det er utrolig vigtigt for at undgå skader, at man har en fuldstændig lige ryg. Planken med indarms row, en hård øvelse, sørg for at have en god lineman i ryggen. Kør den i et langsomt og et roligt tempo. Kropshævninger. Dejlig øvelse. Aktiverer mange af de store muskler på ryggen, og også til dels en lille smule muskler op i overarmen. Utrolig vigtigt at få et ordentligt greb i baren. Kom helt op, kig over baren, og kom helt ned i strakte arme igen. Fuld bevægelsesbane. Er det noget, man skal være opmærksom på? Nej. Rollout, hjulet. Igen en lidt svær teknisk øvelse. Sørg for at spænde godt op i maven og de nederste mavemuskler. Ha' en lige ryg og kom så langt ud du kan og hele vejen tilbage igen.